Det er simpelthen skide nemt. Kan du ikke se det for dig? Han skal bare vælge den her cyklen. Så er pengene vores. Hvem skal presse ind? Mulle selvfølgelig. Du vil måske selv? Nej, men Mulle. Hold nu op. Det er sgu da lige et job for Mulle. Hvem skal vi nu til? Hvad laver du? Gleder efter den rigtige. Kan ikke have almindelig fod? Saba, du må ikke være rigtig klog. Han skal sgu da have dem levende. Godt, man ikke er gubi. Prøv at se, hvor stille den står. Som om det hele redder den fjer. Nu kom du sgu lige hjem. Nu er det for sent at sprede. Så bare. Er du sulten? Er du bange for ham? For hvem? For Saba. Kom så, Saba. Saba. Jeg er sgu nok nødt til at forklare det hele for ham, så vi kan være sikre på, at han forstår det. Skal jeg? Ja, det er du den bedste til. Jeg synes bare, sådan noget er sgu da ikke ufarligt. Slap nu af, Bjørn. Der er en ting, du ikke må glemme. Vi står sammen om det her. Er du med? Ja, selvfølgelig. Ingen kun ved os.